Okay, I need a good doctor. Do you know one? No, no doctor. Right, that'll do. Come on. Yeah. Taxi! Hey,
Vi skal have den kiste ned. Sådan. I dag er der god vind. Tror du, det kommer til at virke? Ja, hvis jeg regner rigtigt. Hold nu fast. Så løber du bare mod vinden så hurtigt, som du kan. Er du klar? 1, 2, 3, løb! Du lærte mig at flyve, Tuk.